lige før en hundeslædetur her på Svalbard. Og vores guide han er ved at række samtlige hundeslæder til. Og jeg har nok at gøre med at stå her på den bremse, der holder slæderne og afholder hundene fra bare at bene afsted, for de er totalt oppe at ringe. Forud ligger en hundeslædetur på et par timer. Isbjørn er muligt. Vores guide er i hvert fald bevæbnet. Så det er meget spændende.